hvornår den startede? Ja. Den startede efter 2. verdenskrig. Ja. Ja. Ja, for vi var så heldige herhjemme, at vi blev befriet af englænderne. Okay. Og ikke russerne. Nej. Russerne var interesserede jo. For de stod næsten helt nede ved grænsen til Sønderjylland. Okay. Dengang. Men de fik Bornholm, russerne. Ja. Og det var ikke morsomt for bornholmerne. Nej, det kan jeg godt forestille mig, det ikke var. Nå, men det er lige meget. Ja, vi har forberedt et spørgsmål. Ja. Jeg tænker på, hvordan oplevede man den kolde krig, der hvor du arbejdede? Eller bare i København på det hele taget. Hvordan oplevede man den? Hvordan tog folk på den kolde krig? Hvordan reagerede folk, at nu var der atomvåben, og nu var der måneløb, og jeg ved ikke hvad. Hvordan tog folk på det? Altså, bare på din arbejdsplads? Der i militæret? Ja, det er svært at sige, men på min arbejdsplads. Ja. Jeg var jo ansat. Jeg blev indkaldt. Ja. Lige efter befrielsen. Okay. Og så rendte jeg rundt der. Det var hæren. Ja. Så blev jeg hjemsendt. Og der var det så småt begyndt, det var 52. Der var det så småt begyndt det der. Men det var ikke fordi folk var ikke urolige. Nej. De var ikke, hvad skal man sige, bange for noget. Man talte altid om, at, og det hørte man mange bemærkninger, nu kommer russerne. Okay. Ja. Nå, men det er sådan en anden sag. Okay. Så det, så kom jeg ud til, hvad det hedder, Værløs flyvestationen. Okay. Og var med til at opbygge det danske forsvar, flyvåben. Det var varslingsstationer, vi lavede. Ja. Og vi vi fik jo efter vi havde meldt os ind i NATO. Det gjorde vi i 48, tror jeg nok. Ja. Ja, men det er nemlig starten af det hele. Er den kolde krig? Og så for at russerne ikke, de havde rustet godt op jo, Ja. hele vejen til og med Østtyskland. Okay. Ja. Så sagde amerikanerne, vil I være med til at opruste lige så meget på den anden side af jerntæppet? Ja. Ja, jo, sagde danskerne. Det var en statsminister, der hed Krag, tror jeg nok. Jens Otto Krag? Jens Otto Krag hed han. Ja. Ja. Og så pludselig så kom der et våbenhjælp fra amerikanerne, og så skulle der bygges. Blandt andet var jeg med til at bygge de radarstationer, der ligger rundt omkring, og starte dem. Jeg har ikke meget forstand på radar dengang jo. Nej. Eller elektronik eller sådan noget, men det fik jeg så gennemgik kurset. Fordi amerikanerne var interesseret i, at der var så mange i våbne som overhovedet muligt. Ja. Nå, men jeg kom ud i Værløs og rendte rundt der og var med i hjemmeværnet. Det er et hjemmeværn derude. Ja. Det er, hvad det hedder, Ole også været her. Nå, ja. Ja. Nå, men jeg tænker lidt på, hvordan påvirkede det? Men altså, det har du selvfølgelig forklaret, hvordan det påvirkede menneskene, når de var ikke urolige eller noget. Ja, hvad med noget? Hvordan det påvirkede? Altså hvad? påvirkede, det er jo så lidt det samme. Hvordan påvirkede det? Det påvirkede det. Jamen altså, vi var jo sådan set ikke bange for russerne. Ja. Der kom jo så igen lidt stor politik ind i det. Fordi den danske regering dengang stod lidt i fingrene med, hvordan russerne foretog, hvad det foretog sig. Og det er selv i dag, hvor man er ved at undersøge Ole Sohns forhold til Kommunistpartiet fra dengang, hvor de er blevet væk, de der dokumenter af hans, at der var lavet nogle ja, det var efterretningstjenesten, der lavede det. Men efterretningstjenesten, det var jo effektiv.
kære moster. Ja. Hun kom sammen med en, hun var lige blevet ansat som elev på flyvestationen Værløs. Ja. Og så kom hun sammen med en heroppe, en, hvad fanden var han hed? Tror Adam, tror han hed. Og så en dag, så kom der en fremmed mand og spurgte Ja. Adams far om, hvordan hun var. Datteren. Hans svigerdatter. Kommende svigerdatter. Og det var altså en for efterkomstfængsel. Så effektivt var det dengang. Så de simpelthen gik ud i privatfamilier og spurgte, hvordan? Ja, men så var det altså, det der var ikke. Ja. Men altså, folk de var ikke nervøse eller noget. Nej. Nej. Christian?